Okay, vi skal løse det her problem. Og den første, det er x gange 3, som faktisk bare bliver til 3x. Så vi har 3 på den her side. Så her 3x gange 2, som der så bliver til 6x. Så har vi der. Så minus 22. Så vi sætter det minus 22 herover plus 1. Så det, som vi så skal til at gøre, er, at vi skal til at trække fra. Så vi trækker 3x fra på hver side. Ja. Og så, hvad skal vi så gøre ved de 22? Vi skal sætte 22 til på hver side, så det bliver 0 her og 22 her. Altså det, som vi gør med 1 her, det er, at vi trækker den fra på hver side. Og så har vi 3 x'er og de 21 her. Så siger vi 3 divideret med 21, som der bliver 7. Så der skal 7 i hver en. Så skal vi se, om det er rigtigt. 7 gange 3, det bliver 21. Og 3 gange 7 bliver 21 gange 2, som der bliver 42. Minus 22, det bliver 20 plus 1, 21. Så ja.